Velkommen. Hvorfor er I her i dag? I er her i dag, fordi I alle sammen er afhængige af alkohol, og godt kunne tænke jer at få at vide, hvordan man vender sig af med det igen, og få lidt mere info omkring, hvad alkohol egentlig er. Hvorfor er vi her? Vi er her for at fortælle jer om, hvad alkohol er, og hvorfor det er vigtigt ikke at blive afhængig af det. Hvad er alkohol egentlig? Alkohol er gærede sukkerstoffer med tilsat forskellige frugter for at give det smag. Man destillerer f.eks. vinen, så alkoholindholdet bliver højere. Spiritusen tilsætter smag, så det bliver til vin. Alkohol. Hvorfor kan alkohol være farligt? Alkohol sløver næsten alle hjernens funktioner. Man får svært ved at kontrollere sine bevægelser og svært ved at gå, stå og tale. I værste fald kan man blive afhængig af det, og det er meget svært at vende sig af med det igen. Så lad være med det. Det er for sent for jer nu, men... Hvilket køn kan tåle mest alkohol? Mænd kan tåle mest alkohol, fordi de har mere muskelmasse og mere væske i kroppen. Hvad er minimumsalderen for at købe alkohol? Når du er over 16, må du købe alkohol med en procent op til 16,5% alkohol i. Når du er over 18, må du købe al slags alkohol. Hvorfor er det vigtigt at udskyde alkoholdebuten? Det er vigtigt at udskyde alkoholdebuten, fordi at alkohol påvirker hjernens udvikling, når man ikke er særlig gammel. Vi vil klart anbefale, at man først begynder at drikke alkohol, når man er ved at være 15-16 år. Hvordan forsvinder alkohol fra kroppen igen, og hvor hurtigt? Alkohol forsvinder gennem kroppen gennem sved, tis og spyt. Leveren forbrænder det meste af alkohol. Kroppen forbrænder ca. 0,12 til 0,18 promille per time hos både mænd og kvinder. Promille. Hvad er promille? Promille er en skala, man bruger til at måle, hvor meget alkohol man har indtaget. Hvordan påvirker promillen dig? Dit syn bliver dårligere. Din reaktionsevne bliver langsommere. Du får tunnelsyn. Dine bevægelser bliver klodset. Din realitetssans og hukommelse bliver også dårligere. Hvordan beregnes din promille? Beregning af promille. Alkohol i gram divideret med kropsvægt i kilo gange 50% hvis du er kvinde, eller 70% hvis du er mand. Minus 0,15 gange timer på drikkestart. Hvis I kan huske det her, så tag lige et billede med jeres mobiltelefoner. Afvænning. Man kan få piller, som gør, at du mister lysten til alkohol. De hedder Antabus. Du kan også gå til foredrag og vejledning sammen med andre, der er afhængige af alkohol. Det er I nu. Tak for i dag. Vi håber, I blev lidt klogere på, hvad alkohol egentlig er.